Tatarklubben er samlet i Kødbyen i Soho. Dagens emne er netværksbranding, og jeg står her sammen med Maiken Schultz, der er professor på CBS. Maiken, du talte i dit indlæg om netværksbranding. Hvad er det? Jeg tror, det første, man må sige om netværksbranding, det er, at virksomheden begynder at se sig selv i et netværk, altså som forbundet med andre, i stedet for at se sig i centrum af universet. Når man begynder at se sig selv som forbundet af andre, så er det også naturligt at se, hvordan involverer man sig andre i sit brand. Så når vi taler om netværksbranding, så er det virksomheden, der agerer mere aktivt i alle de relationer, den er omgivet af. Det kan være samarbejdspartnere, og det kan være kunder. Og når netværket bliver aktivt, så er det fordi, man begynder at invitere kunder og partnere til dialog om, hvem virksomheden er og hvad den står for, og selvfølgelig konkret også, hvordan det udmønter sig i, hvad den laver. Så det er både, at man ser sig selv som en del i et netværk, og man tager aktiv del i netværket ved både at invitere andre indenfor, men selvfølgelig også selv nogle gange at lade sig til at invitere indenfor hos andre. Det lyder som om, der foregår noget magtafgivelse i sådan en situation. Hvad er der af muligheder og risici i netværksbranding? Det er klart, at hvis man skal begynde at lytte til andre om, hvad de mener om en, så skal man afgive noget kontrol for sit brand. Så det er noget af det, som netværksbranding for alvor sætter på dagsordenen. Det er i virkeligheden, hvor vil vi gerne i dialog med vores omverden, og hvor siger vi her til og ikke længere. Og der er det klart, der er der nogle virksomheder, der er gået langt i at afgive den kontrol, med risiko for, at de taber sig selv. Og der er også andre virksomheder, der nogle gange forsøger at afgive kontrol, og så pludselig siger, uha, det bryder vi os ikke om, og så måske lukker ned med det resultat, at der kan være forbrugere eller kunder, som bliver meget skuffet. Så jeg tror, som med alt muligt andet i branding, så er det utroligt vigtigt at afklare forventningerne, og nok også tage det step efter step. Så man ikke pludselig åbner alle sluser og siger, nu er alt til diskussion her, men man siger, hvad er det for nogle områder, vi tror rigtig interesserer vores kunder eller vores brugere, og hvad er det for områder, hvor vi som virksomhed faktisk er lyttende og åbne og nysgerrige over for, hvordan andre kan bidrage til at udvikle os. Så hvis man skal sige på den gode dag, så er det virkelig en form for mere kollektiv innovationsproces, for det er klart, at virksomheden gør det jo også med et formål. Dialog i sig selv er jo ikke interessant. Det interessante er jo det, der kommer ud af den dialog, hvad enten det er produkt- og serviceinnovation eller forskellige nuancer, som virksomheden så kan oversætte til sit det fundament, som brandet arbejder for. Så det er ikke, fordi der er et en-til-en med, at man kommer en god idé i en detalje. Det var der flere, der snakkede om bagefter. Det foregår, det bruger og forbruger er optaget, det er jo konkrete ting. Hvad er det, virksomheden tilbyder? Hvordan gør den det? Og de konkrete ting og de handlinger, der skal bag fra medarbejderne, det er jo det, som man så selv, kan du sige, kan oversætte og sige, jamen, er vores brandplatform, som den skal være, for at skabe den dialogmulighed. Så det er også noget abstrakt, der møder noget meget konkret. Og dialogen foregår jo altid omkring konkrete ting, konkrete fænomener. Og selvfølgelig meget med servicevirksomheder, også omkring de møder, der sker i selv den situation. Hvis man som ledelse i en virksomhed gerne vil afprøve netværksbranding og brugerinvolvering, hvor er så et godt sted at starte, hvis man ikke har prøvet sådan noget før? Allerbedste sted at starte, det er jo der, hvor man har et oprigtigt ønske og en oprigtig nysgerrighed om, hvordan omverdenen kan bidrage til at udvikle ens brand. Så det er det ene, at der skal være et reelt behov. Der skal være en lyst til at snakke sammen og møde sine brugere eller samarbejdspartnere om noget. Så det kan være et projekt, man vil lave. Altså, det er en god idé, at man ikke starter med at sætte hele brandet til diskussion. Man siger, der er måske nogle områder her, som vi gerne vil blive bedre til. Vi vil gerne gøre en forskel på den måde at lede på, på den måde at innovere på, på den måde at betjene vores kunder på. Og der vil vi gerne åbne op for dialog. Så skal vi også gøre os klart, at det stiller nogle forventninger til medarbejderne. Så vores medarbejdere skal også have lyst til at indgå i den dialog. De skal nok ud og møde kunder og forbrugere i nogle andre sammenhæng, end de plejer. Men ligesom omkring change management eller forandringsledelse, vil man sige, der hvor man skal lave netværksbranding, og der forhåbentlig kan komme co-creation ud af det, der skal der være et behov, og der skal være en lyst. Man skal ikke gøre det bare, fordi det kunne også være sjovt at prøve, og så går vi videre næste dag, og så lytter vi ikke til, hvad folk siger. Man kan se, at der er nogle af de virksomheder, der har forsøgt at lave åbenhed, og så pludselig stopper op, og så giver det bagslag.
Så der skal man være meget klar i spyttet, og man skal, som i alt muligt andet, vil jeg sige, tage det stille og roligt, og så prøve at lægge ud på nogle af dem, man ved har en interesse på det felt, som man gerne vil udvikle. Det kan også være en farmavirksomhed, det kan være et forsikringsselskab, hvor man siger, jamen vi har brug for en ny måde at tænke vores ydelser på, eksempelvis fordi folks livssituation ændrer sig. Så snak med dem, der har behovet for nogle nye typer af ydelser. Find ud af, hvad de er optaget af i start den samtale.